Nu er vi kommet til Furulund ved Balkeryd i Ljungby Kommune, cirka 25 km uden for Markaryd. Men vi er altså lige over på grænsen i Ljungby Kommune. Og det er cirka 20 km til rigtig gode indkøbsmuligheder i grænsbygdens købcentrum, der har alt man kan ønske sig. Og der er cirka 105 km fra Helsingborg, så man kan komme herop nemt på en weekendtur. Grunden er ganske stor, 5.071 kvadratmeter, godt en tynd land, og det er selvfølgelig det, man kan se, den her lille plet bag huset. Og så der går det i en trekant, kan man sige, hvor den brede ende af grunden går den anden vej ud her i skoven. Så der er masser af brændeskov, så man er selvforsynende i meget lang overskuelig fremtid. Så man kan se blandet skov, fyrreskov, grænskov og en del løvskov. Og der er masser af svampe og bær i skovbunden, så der er ligesom, man kan se skoven for bare træer. Der er også lidt tæt grænskov til den ene side, men det bliver snart tyndet med al sandsynlighed. Huset her er fra 1920'erne, og det er på ca. 85 kvadratmeter beboelse, ca. 60 stykker i stueplan, plus et par værelser indrettet på første sal med mulighed for at indrette yderligere et. Det er forholdsvis pænt vedligeholdt. Yderbeklædningen blev skiftet for ca. 40 år siden, da nuværende ejer købte huset, hvor taget også blev lagt om, både ydertag og undertag. Skorstenen er blevet kontrolleret og renoveret, og det bliver den igen her om ganske kort tid. Så der vil sikkert være en protokol i sagen, hvor man kan se status på det. Men det skulle være godkendt og i orden. Så kommer vi lige ned her til vejen. Man kan se, at den er asfalteret, men den er ikke bredere end en grusvej. Og der kommer ikke mere end en højst 20 biler per dag. Så det er bestemt ikke noget, der generer, og så gør det jo så, at man kan komme hertil hele året rundt, også hvis der er hård sne, for den her vej, den bliver snerydet om vinteren, da der er fastboende ned ad vejen. Men der er i princippet ingen gennemkørselstrafik her. Så man kan se, at huset er større på den her side, kan man sige, fordi der er en kælderetage. En 25 kvadratmeters kælderrum på den her side. Kommer vi lige ind og ser, så vi kan komme op ad skrænten her. Vi tager den sidste gavl med først. Man ser, der er lidt bevoksning, man måske lige kunne tynde lidt mere ud omkring huset, og så delvis trænger det snart til maling på nogle af de mere komplicerede steder at komme til, men det er virkelig småtingsafdelingen. Plastiktagrender, enkeltglasruder med forsatsruder i hele huset. Enkelte dobbeltglas er der vist oppe på første sal. Så er vi nede i kælderrummet. Man kan se, der er naturstensgulv. Der er en trappe, som man kan komme inden for huset ned i kælderen. Og der er den gamle vandbrønd. Den bliver ikke brugt mere, men der lå den altså her nede i kælderen før. Der er lavet en helt eller en ny brønd. Det er også cirka 40 år gammel. Gravet brønd med godt vand, som ikke er løbet tør. Og her er teknikrummet med vandpumpe. Den er vel også omkring 20 år gammel. Og vandvarmer, men det fungerer fint. Afløbet er også samme alder, lavet der 40 år siden. Og det er en trekammerbrønd, som det jo skal være i dag, men der er en ældre form for infiltrationsanlæg, som gør, at man skal regne med at opdatere den inden for en ja, 5 års tid, hvor man regner med. Men selve trekammerbrønden kan man sikkert fortsat bruge. Det er kun den efterfølgende rensning, der skal opdateres efter de nye regler. Så har vi det her udhus. Det er på en godt 15 kvadratmeter, 20 kvadratmeter endda. Taget ser lidt slemt ud. Det ser ud til at have knækket der, men indvendigt fra ser det ganske godt ud. Der er reservetegl til at holde det kørende. Så det er ikke så galt, som det ser ud til. Yderbeklædningen er lidt mør der på bagsiden, men det er jo et udhus, og det fungerer fint til hvad det er. Så er der lige, kan man se indvendigt her. Der er ikke noget råd eller fugt i spærrene indvendigt set fra. En enkelt teglsten eller to er knækket, og der ligger så reservetegl til at skifte dem med. Der er også et enkelt tegl på hovedhuset, der er knækket, som man får skiftet, men der er som sagt også
reservetegl til det. Så det gælder bare om at lige få kravlet op på en stige og ordnet det. Så er der flere redskabsrum. Og også et her i det gamle udedas. Der er ikke das mere, men der er plads til udemøbler og den slags. Et vældig hyggeligt hus. Dejlig beliggenhed. Smukt område. Og så er der en 4 km til flere gode badesøer. Både Østjørsøen, der er en rigtig god børnevenlig badeplads. Og så er der Tvedsjøen, der har rigtig fint rent vand. Også samme afstand i de cirka 4 km. Så går vi indenfor og kigger.